vi tilbage over dæmningen. Hvad er der dernede? Det ser også flot ud. Jamen helt sikkert. Og der er en lille brostykke der. Okay. Ja, de kom fra Lolland Falster med den lille færge. Okay. Det er den her der. Ja. Og her på Bogø har vi så en lille havn, vi fandt. Gransenar fandt den. Hvad hed den? Ja, vi kan ikke huske, hvad den hedder. Men i hvert fald her, der er en lille færge, hvor man kan komme over til Stubbekøbing. På Falster. Hyggelig lille færge. Det er jo lidt ærgerligt med sådan et billigt kamera som det her. Billedkvaliteten er jo super god. High definition. Men lyden, den er lidt ups. Man kan ikke rigtig høre, hvad man siger. Man skal sådan tale ned i kameraet der, fordi mikrofonen sidder her ovenpå. Men nok om Bogø. Ja. Vi vil ikke bruge mere tid på Bogø. Nej. Velkommen, Sanar. Vi bruger ikke mere tid på Bogø. Nej, nu vil vi tage til Farø. Ja. Jeg skal lige ned i samme højde. Der. Så tager vi til Farø. Ja. Og der kom posten også på stylter i gamle dage. Derovre til Farø. Ikke? Vi kører videre og finder Farø. Bogø har vi der. Og så kører vi op til Farø der. På. Okay. Før sagde jeg, at vi ved ikke, hvor vi er henne. Men vi er faktisk i Nyby. Og det er fra Nyby til Stubbekøbing på Lolland Falster, ikke? At færgen går. Ja. Og til alle jer seere, husk også at tage på tur i Danmark. Der er så mange små hyggelige steder i Danmark. Bare vent og se. Skibstromen og Films. Danmarks øer. Farfars gamle rejsekuffert. Man behøver sikkert tage til USA og Thailand og alle mulige steder. Så. Oplev. Jo, selvfølgelig tager vi til Thailand. Men man kan sagtens få mange hyggelige og sjove oplevelser her. Ej ja, prøv at se der. Ja, hvor skal vi hen? Højre og venstre. Vi tager til Farø. Vej 287. 6 km. Okay. Okay? Ja. Så, den vej. Ja. Så har vi lige prøvet. Det var godt vejr, men nu det regner igen pludselig. Ja, der kom lige en lille by på Bogø. Ja. Her er der lavet en lille dæmning. Så kører vi fra Bogø til Farø. Der er en lille dæmning her. Er det der den store? Det er den store, for det er Farøbroen til Lolland Falster. Okay. Fra Farø, ikke? Ja. Men her der kører vi til Farø. På vej hjem fra Bogø på Farø har vi fundet en anden lille ø, vi skal se. Præstø. Det kan jeg mindes for nogle år siden, jeg var nede og vende i Præstø. Den er meget hyggelig. Okay. Det kunne godt minde faktisk lidt om en lille by på Bornholm. Den har sådan lidt Bornholms islet. Ja. Så der er vi lige om 10 km. Før onkel Ole, han blev ingeniør her.
før onkel Ole blev ingeniør og lagde motorveje og vejbroer, der kørte man dem lige igennem landskabet. Lige 10 km, ikke? Man sidder simpelthen og falder i søvn, når de er så lige. Man drejer vejene i dag igennem landskabet, for at man hele tiden har noget nyt at kigge på. Det gør, at man ikke bliver træt og kører i grøften af søvn. Det er sådan en hyggelig lille by. Det har også flot blomster. Jo, der er lidt vilde roser. Hvor skal vi hen? Til centrum. Det er så også fint. Bare hyggeligt. Hente antik. Hvor? Antikviteter der. Hvor mange år siden? Det er 10 år siden. Eller 12 måske. Okay. 12 år siden. Ja. Jamen det er altså selv, hvad man er det. Det er sådan lidt småt, ikke det hele? Ja. Kan I se det? Jo. Småt og... Småt, hvad jeg og... Det samme dukke. Der er lidt dukkehus. Ja. Legoland. Ja. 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 Så fandt vi jo Præstø Havn. Der var jo et hyggeligt lille spisested. Så er det spændende om det er god. Det er flot, ikke? Så siger vi farvel. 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 Og rejser til Nordjylland. Og så skal vi hjem. Farvel til Præstø, ikke? Ja. Og er Præstø en rigtig ø? Nej, det er det ikke. Det var Brian, der tager fejl. Jo. Det er dig, man på den. Præstø er ikke en ø. Ja, det siger jeg. Tak for besøg. Præstø er ikke en ø, men den er en lille by. Det er en god idé. Så tak for besøg.